Han får også forlænget Okosun. Og herover ligger Hallo Hansen. 1-0 til Horsens. Drømmestart for hjemmeholdet. 6 minutter spillet. Og så har vi altså en fodboldkamp i Horsen. Ja, og hvor er det forudsigeligt. Langt indkast efter Okosun. Løb i bagerste rum. Og det har selvfølgelig været på taktikbordet, det her for Thomas Berg. Men de kan bare ikke stille noget op. Selvfølgelig kedeligt for Randers, at der ikke ligger nogen bag ved Okosun. Her skal der selvfølgelig være en Randers-spiller i det rum. Ligger igen til under mål, og den sejler lige op i nettaget. Tæt på, at den snyder Delac. Han kan med begge ben. Tyskeren og ser. Ligger godt. Delac med en god redning. Kæmpe mulighed til Randers. Var det Marvinego? Ja, Marvinego, der er slet ikke fået sat fart i hovedstødet. Dejligt indlæg med højre skøjten her. Så bliver han lige snittet over mod Ego. Han skal reagere hurtigt derinde, Ego. Ja. Det skal Delac også. Genviser med Strati med plads. God bold til kammerater. Bryster ned til Greve, der first-timer. Ja, og det kan godt være, jeg synes, jeg bliver lidt utålmodig på Randers vegne. Det er der ingen grund til, fordi de leder bare efter en åbning til Vitor Mistrati. Får han igen her. Horsens snok sover omkring Vitor Mistrati, synes jeg. Altså, hvornår har de fået advarsler nok? Den her bold op i brystkassen af kammerater. Det er så præcist udført, det her. De skal jo have mere ud af de her muligheder, Randers. Hallo Hansen, der fortakler sig igennem, og det er en god situation for Horsens. Orienterer sig lige her, og Hansen på bold! Kæmpe mulighed til Ayo Simon Okosun. Men også godt komme imellem med Johnny Thompson. Ja, det var da noget af en blokering, den 38-årige fik på her. Så tror jeg, der har været mål til 2-0. Det er en dejlig chipbold over mod Okosun. Karlgren er væk her. Ja, værsgo! Det er godt, kamera! 1-1 på Casa Arena. Det er et mønsterangreb for Randers FC. Mistrati bredt til Johnny Thompson, og så smækker den direkte ind i pandebrasken på Alhaji Kamara, som altså fik chancen på bekostning af Emil Ries, og angriber den. Ja, også godt serviceret fra Mistratos sideskifte over John Thompson, der får så meget plads. Alle Horsens spillere bakker og bakker og bakker, men ingen, der følger op i løbet. Her kommer timing, her kommer også det dynamiske løb fra Kamara, der er stærk med hovedet, viser han også her. Og forbi Kenneth Sohore, som den yngste debutant nogensinde i Superligaen, skal vi følge. Er der ikke kontrol over? Det har de slet ikke styr på dernede. Ludvig, der er tæt på og lave selvmål også. Kallesø med indlægget. Herovre André Rømer, en lumsk afslutning. Tæt på kammerat! Og så et selvmål. Nej. Eller hvad? Det skår jeg ikke. Nå. Det er bare en forfærdelig dårlig clearing. Ja, det er i hvert fald Lego. Der tager den på sin kappe. Og så fik de altså fortjent, må vi bare sige. Jeg tror ikke selv på det. To SK i Thomas Berg med et smørret smil. Fair nok. Det er sådan umiddelbart til ud til, at de skal have med over til sidst i deres puljespil. Og der er straffet. Ja. Og der bliver vink afværende fra Jakob A. Sundberg. Han står godt placeret, må vi sige, og han er meget klar i mælet. Lad os se, hvor meget han selv spiller med, Marsovic. Men han er altså en stor dreng, og Thomsen har altså en arm rundt om ham. Har han ikke det? Eller hopper han bare ind i ryggen af ham, så kommer der en arm efterfølgende. Ah, det er straffespark. Det kunne godt se sådan ud i hvert fald. Vil du ikke mene det? Jo, prøv at se her. Han har lige... Og så den arm der. Nu går Prip over til venstrebenet her igen. Nej, jo Simon Okosun. Han bruger lige stolpen som bouncer her. Karlgren. Han er svært at hitte ned derudfra. Ja, men det er et lækkert hovedstød. Eller lige. Masovic, der sparker et ordentligt hul i luften, og så en løs bold til Kublin. Tæt på at kunne lukke det opgør, men Ludvig sætter sig selv dyrt her. Han skal virkelig have vinklerne i orden. Lukker Prip. Faustet! Ja, det var præcis der, hvor vi havde meldt den. André Rømer, tror jeg, det var, der fik blokeret. Ja, han prøver det tørre hug. Dagens bedste clearing. Anders holder sig i live i kampen om at spille sig op i top 6. Vinder altså her i Horsens, et Horsens-mandskab, som har fået meget start på 2020 med tre nederlag af tre mulige.